fortalte dem, hvor vigtigt det var, at vi fik ro netop i nat. Hvor er mennesker dog modbydeligt hensynsløse. Clausen! Clausen! Ja, så er vi kommet til musefamilien. Der er altså rødmusen, halsbåndsmusen og spidsmusen og springmusen og stenalderasmusen. Clausen, få op! Hallo? Ja, er det nu? Tak skal du have. Nu, ja, det var godt. Hvor var det godt, du vækkede mig? Jeg må nu komme for sent. Jamen, Clausen, det er ikke nu, det er midt om natten, og vi kan ikke stå for gale mennesker. Så kan jeg jo godt sove lidt med. Godnat, Pille. Sov bare. Clausen! Det er utroligt. Jeg ved ikke, hvad du vil, men jeg finder mig i hvert fald ikke i det. Så. Det hjalp. Læg dig nu bare ned og sov igen. Jeg lød som om nogen faldt ned ad trappen. Vi er så flove over, vi har været med til at holde dig vågen. Din kone siger, du lider af søvnløshed. Vi vil give dig råd. Et godt lille råd. Ja, du skal have en lille en. Jeg tager selv, vi er så kede af det. Selvom vi underknægte den nye spildåse, så er den ret svær at falde i søvn på. Så jeg har faktisk tilladt mig at smage lidt på saften her. Det gik også meget godt, indtil jeg skulle ned ad trappen. Ja, du tager 3 store slurker, så tror jeg, du får et fint lille trip, som man siger ind i drømmeland. Goddag igen, fru Clausen. Vi falder aldrig i søvn, hvis vi ikke først lige ser ham blunde stille ind. Så tag nu nogle ordentlige drag, Clausen. Ja, sådan så. Og læg dig ned og luk øjnene. Vi går straks. Ja. Fint. Ja, den slår aldrig fejl. 2 sekunder, han er væk som en sten. Hvem fanden kan det være, der tillader sig at ringe så sent på døren? Lad mig. Ja, det var en overraskelse. Det er turrække. Kom indenfor. Det var sgu da hyggeligt. Altså, det var sgu meget undskyld, Clausen. Jeg anede jo ikke, du skulle op og holde foredrag i morgen. Du kunne bare komme op til mig, mand, så skulle jeg med fornøjelse have hjulpet dig med. Han er altså smadret god til sådan noget. Det er det om gnaverne. Ja, det gør der ikke noget, Tue. Han ved noget om alt muligt. Gør du ikke også, Tue? Lad mig. Hør, kom ind. Clausen, det er Clausen. Jamen, kan I have de unge for snorke? Goddag, Clausen. Ja, eller godnat, eller hvordan man nu skal udtrykke sig. Forstår du, når Bimmer han ikke kan sove, så plejer jeg Clausen er ikke nogen bimmermand. Jeg er den, der ved mest om søvnløshed her. Her skal du se, Clausen, jeg har en meget fin pille mod søvnløshed. Du kan rulle til 2. Lad mig. Der er ingen virkninger i morgen tidlig. Den er kun til at slå mig ind på. Ja, og skyld den så ned med et par slurker til. Så sover der som en syvsover. Ja, syvsover, flyvejern, jordjern, trævindslin, kravkrosen. Ja. Og ved du hvad, det bedste med denne her, det er, at man vågner op frisk om morgenen, og uden nogen som helst virkning. Nej, jeg har en pille, der er meget stærkere end behøver slet ikke at spise de stærke. Så sover du godt. Dem kan du blive forfaldet til, det skal du ikke begynde med, for der er ingen grund. Det kan man meget blive. Ja, sådan slår. Det kan du slet ikke vide noget om. Du har jo aldrig ville prøve nogen af mine. Du skal 4 timer om at vågne ved. Nej, det er for galt. Jeg er imod alt det pilleæderi. Sådan gør det alle land. Kan sgu ikke sove uden piller, sløves af psykofarmaka og i vis interesse. Man hyler op, så snart man finder 40 gram hash, men løven kan spytte 3 ton søvndysende piller ud om dagen, uden der er nogen, der gør. Fortæl, hvordan du hjælper mig, når jeg er søvnløs. Forstår du, det er afslapning, det kommer an på. Lad mig. Ja, altså, hvorfor frivilligt lukke af for bevidstheden, når man kan udvide? Slap af i alle muskler. Føl, at du bliver vægtløs. Du ser en blå farve. Du mærker en overvældende træthed. Dit sind opløses som et saltkorn i et glas vand. Du er en fnuglet fjer i universet. Du føler dig tung i kroppen. Tung. Søvnig.
Nej, altså, Egon, du kan da ikke sidde her og sove. Det er jo ikke dig, der ikke kan. Nej, hvad? Nej, kom nu, vi går op. Godnat, Claus. Jeg sov rigtig godt. Nej, vi kan da ikke bare gå. Vi kan møde Jo, det kan jeg. Jeg var også til piller. Vi må da se, om vi har lovet. Nej. Det er det værste, der kunne ske. Det er tredje gang, det sker. Hans kæbe er gået i led. Hvad gør vi? Lad mig. Han siger, du skal lade være i fred. Jo, du, det er bare et lille snuptag. Det kommer måske til at gøre lidt ondt i et lille øjeblik, Claus, men så er den der. Men han siger stadig, du skal lade være i fred. Vi må have fat i en læge. Ja, vi må på skade. Kan vi få lægen til at komme? Jeg tager lægevagten. Jeg har telefonen stå inde i stuen. Ja, nu lad dig være i fred. Han kommer sgu ikke til at holde noget foredrag i morgen med de kæver. Og han skulle tale om knæber. Claus, en lille tur til, så er den. Der er 3 timers ventetid. Vi må hellere på skadestuen med ham. Ja, jeg ved jeg. Vi tager en vogn. Jeg tager med. Vi har snart igen. Ja, så laver jeg kaffe imens.